Hvad så, som velkommen tilbage til endnu en episode af Terningsvej. Nu er vi sgu allerede 4 episoder hen, og I bliver ved med at give den her fantastiske support. I sidste episode, der havde vi en gæst med for første gang, og det tog igen rigtig, rigtig godt imod, så det sætter jeg stor, stor pris på. Jeg kan så også melde, at de første 3 episoder har fået over 1000 likes alle sammen, og det er fuldstændig vanvittigt. Så hvis I stadig nyder serien, og gerne vil se den komme lidt mere ofte ud, fordi jeg har været lidt presset ude, men jeg gør selvfølgelig alt, hvad jeg kan for at få den så ofte ud. Så prøv også at smide et like, og lad os ramme over 1000 likes igen. Hvis vi kan få det på hvert afsnit, det vil være fuldstændig sindssygt. Så gå ned og smid et like, hvis det er, at I nyder serien. Anyways, Lad os springe ind til det. Vi har selvfølgelig terningen, vi skal i gang med at slå med. Og som I kan se over i venstre side, eller i jeres højre side er det jo så, der kan I se, hvad vi selvfølgelig kan slå. Jeg ved ikke, hvorfor jeg forklarer det, som om det er en ny serie, fordi det er det jo slet ikke. I kender til proceduren, så lad os få slået med terningen, inden vi går ind til første kamp i den her episode. Og igen, som sagt, hvis I er ny ind på kanalen, så husk selvfølgelig smidt sub. Jeg tror, vi er 30 eller 40 subs væk fra 29.000 subscribers. Så jeg vil sætte så meget pris på, hvis I gad at subscribe til jer, der ikke har gjort det endnu. Lad os se, hvad vi får i det første slag selvfølgelig. Lad os bare komme i gang. Og vi får simpelthen en 3'er, som er en SBC. Okay, det er ikke noget, vi har prøvet før indtil videre i serien. Så lad os springe ind og få lavet en SBC. Yes, så ja, hvad det her egentlig går ud på, det er, at vi, når vi selvfølgelig slår en SBC, så skal vi lave en SBC. Men jeg tænker umiddelbart, fordi at vi har, at det den her, vi skal lave for ligesom at åbne op for alle SBC'er. Så tænker jeg, vi tager den der som sådan en helhed af en SBC. Lige den her omgang, så vi selvfølgelig får unlocket alt det her. Så det bliver ikke særlig meget, vi får lavet første omgang på den her SBC, men så har vi mistet unlocket det til fremtiden. Ja, så den første SBC, det er egentlig bare, hvor vi skal bruge en bronze selvfølgelig, så det får vi gjort. Jeg behøver ikke sådan vise jer sådan det hele ting af processen, fordi der er ikke særlig meget at vise her, for at være ærlig. Nummer to ting, der skal vi egentlig bare have 12 i Holland, så det er selvfølgelig bare det, vi får. Vi tager, jeg tænker bare, at jeg tager de spillere, som jeg ikke rigtig bruger. Kunne nok godt have undværet at bruge guldspillere, men altså nu tager jeg dem bare for ligesom at tage dem. Vi kan godt lige putte en bronze ind her til sidst, så det er nummer to SBC, vi får lavet ud af 3, tror jeg der. Og det er altså den sidste SBC, som altså gør, at vi får unlocket for SBC til fremtiden. Så fik vi ligesom brugt det terningerul på det, og det tror jeg egentlig også okay. Det hakker lidt, jamen det er fint EA, det er fint I har styr på at spille. Får unlocket en 2-spillerpakke, så jeg tænker, at vi får, lad os bare åbne de pakker, som vi selvfølgelig har fået ud af at lave SBC'er. Det må vi selvfølgelig godt. Og jeg tænker selvfølgelig bare, at jeg skipper igennem de her bronzepakker. I behøver ikke at se dem som sådan, der er sgu ikke noget vigtigt her overhovedet. Ja, så har vi altså en 2-spillerpakke tilbage, og vi har faktisk også fået en grundikon på legepakke. Åbenbart, og jeg tror det er, fordi det er noget med at have forudbestilt spillet på et eller andet tidspunkt, eller den edition jeg har købt, eller noget lignende det. Vi får ikke rigtig noget i den her 2-spillerpakke. Jeg tror det er noget med det at gøre, men hey, vi får et icon på holdet, det tager vi det gerne, og det er en legespiller. Det er Ernie, vi får simpelthen Ernie på holdet. Det tager jeg gerne, det tager vi til hver en tid selvfølgelig. Og han skal da bare ind og spille i den her episode, der kan ikke være så meget tvivl der. Og vi har jo også Rivals Rewards, jeg har helt glemt alt om, at vi faktisk også har Rivals Rewards at gøre godt med. Og jeg tænker, lad os, vi får det jo unlocket, så, ja, vi får så bronze 4 kan man sige. Så vi får 3 jumbo-guld pakker, dem tænker jeg godt vi må åbne, fordi det er jo trods alt rewards for, hvad vi har spillet. Så vi åbner dem, der er en god pakkeåbning her til start med. Det er et godt langt stykke, inden vi går ind og spiller første kamp, men det tænker jeg ikke nogen er klar over, så længe vi trods alt bare åbner pakker og har det fedt. Det er jo trods alt også en del af serien. Vi får Lindelof. Det var godt. Det var faktisk rigtig godt, tror jeg. Jeg er sådan, altså vi får også en Premier League spiller i, nej, Billing han spiller i Championship, no never mind. Men Lindelof, det tror jeg faktisk potentielt godt vi kan bruge til vores hold, hvis jeg mener det. Vi kan få en Rob Holding ud eller sådan noget, så få Lindelof ind. Det vil være gave. Det vil seriøst være kæmpe, kæmpe gave, hvis vi kan med på holdet. Får altså igen ikke nogen walkout. Men lad os se, om vi får nogle spillere vi faktisk kan bruge til noget. Vi får en målmand i Italien, Pinin. Ja, knap så godt. Knap så godt. Og sidste, inden vi altså endelig skal springe ind til første kamp. Lad os se, hvad vi får. Vi får ikke nogen walkout her heller. Men får vi noget, vi kan bruge til holdet? Det kunne være lækkert. Altså, nu har vi trods alt fået en A9-lån. Og vi får Asensio her. Jeg tror ikke, han kan bruges som sådan, men altså godt er her med klubben, selvfølgelig er det det. Og hvad får vi ellers? Vi får et player pick, 75 rated til 80 rated, og vi får faktisk en inform her. Så vi tager den inform, og så kan vi kviksælge ham og få lidt, eller vent, jo det kan vi godt. Vi gemmer egentlig bare lige klubben ud over inform, tænker ham kan vi. Det er simpelthen en tradeable. Okay, den havde jeg ikke lige gennemtænkt, men nu har vi en inform i klubben, og det kan også være godt til SBC'er i fremtiden, skal folk selvfølgelig huske. Så kan vi jo putte ham ind i sådan nogle bestemte der som dem. Så ja, yeah. Anyways, lad os springe ind til holdet, og så skal vi altså i gang med en kamp nu. Nu er der ved at gå lidt for lang tid, hvor vi har åbnet packs og lavet lidt af hvert med SBC og så videre. Disse Rapoling, han giver egentlig strongling til en Pickford dernede, så jeg tror so far, så beholder vi Rapoling dernede. Vi skal selvfølgelig også lige have noget, som vi selvfølgelig kommer til at bruge på en SBC. Men vi har altså fået Ani ind, og jeg tænker altså, at han rører op på toppen ved siden af en Antonio. Vi kan ikke tage Antonio holdet, det kan vi ikke. Det er ikke sådan, det fungerer. Men ja, ikke så meget mere at sige. Prøv at lade os springe ind til første kamp i den her episode, og se hvem vi kommer til at møde. Første kamp i den her episode, endelig. Jeg føler, at jeg har taget lang tid om de forskellige ting, men vi møder altså med Pogba lån, ellers så er det et fuld Premier League-hold. Watkins op i angrebet, Mount på tieren,
Nathan Ake, Kepa på mål. Kepa på mål, prøv at det er positivt for os der. Det er en gave jo. Og så ligner ni her, ruller fuldstændig. Kan vi få løbet timet? Det tror jeg godt, vi kunne. Her kommer der ind igen, og der kommer han i. Hvordan kan du ikke afslutte den der? Prikken. Ja, Antonio, han plejer nu at være meget sikker på de her afslutninger. Kepa, kom ud. Hvorfor ligger han så ikke ned noget før? En vej nu. Kom nu, Ani er afsted. Ani, den skal bare ind nu. Ballroll rundt om, nu lægger han sig ned. Og vi chipper den. Nej, det gør jeg bare ikke. Ej, det var så godt, han glæd ellers. Nej, men altså, hvad fanden. Prøv lige at lade ballroll rundt om. Antonio. How? Prøv at se ham. Lo Celso finder en Ani. Nu skal den altså også bare være der. Nu skal bare være. Vi prøver lige rundt om keeperen igen. Og vi laver lige den der. Og Antonio. Man. Ani, nu virker den ball roll simpelthen, det skal den også gøre. Ani, gør det altså til, når ragequitter han virkelig efter alt det her. Det vil være det sygeste, hvis han gjorde, ellers så går han ind og laver taktik og sådan noget. Endelig foran 1-0, det var eddermame også på tid. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med ball roll rundt om. Jeg skal egentlig bare trykke rundt, det skal jeg altså. Stød. Ani, den skal bare afgøres nu. Kepa, nam, er det Kepa, der står på mål? Er det meningsspillet her, skal være realistisk, fordi så var det der en fejl. Jeg har stået i bedre situationer, vil jeg jo sige. Ja, 1-1, 10 minutter igen, fucking Mbappes lån. Men jeg kan ikke rigtig sige noget til det, fordi jeg selv er 9 lånt inden, så det er sådan lidt, ja. Jeg stod ind foran manden. Er 9, han gør det! 83'erne, der afsluttede jeg bare. Jeg afsluttede simpelthen bare 2-1, 84 minutter. Nu skal vi altså også holde den, fordi vi får trods alt et ekstra slag med at få en sejr, selvfølgelig. Stærkt spillet. Stærk glad, der er straffe. Ja, sådan noget. Okay, vi kan lukke og slukke nu. Det er lækkert. Han holder også bare rundt inden, når han er sådan i nærheden af mig. Og han har været virkelig god til taklinger sådan det meste af kampen. Men lige der blev det lige en anelse for meget. Nu skal vi lige se, kan vi green den? Det kan vi ikke, men vi sætter den ind. 3-1 afgjort, og vi får sådan en sejr i første kamp i den her episode. Og skal vi lige pynte på den, eller hvad? Vi prøver at chip den. Why not? Why? Okay, det var Kepa, der var derinde. Der var en redning tidligere, og der var jeg bare lidt i tvivl om, det var ham, der var derinde. Men det fandt vi ud af nu, at det var Kepa. Ja, nå, super, 4-1. Men en sejr må vel også betyde, at vi får nogle point eller noget lignende det, hvad jeg umiddelbart tænker. Og hvis vi får lidt flere point i den her, eller får lidt flere af de der, ikke dem her, det er så lidt lige meget for mig, men hvis vi får lidt flere af de andre, netop dem her, så kunne det være federe, at vi fik nogle bedre rewards i løbet af næste uge. Anyways, jeg tænker ikke, der er så meget mere at snakke om. Vi skal som sagt ind til det sidste kamp i den her episode. Vi skal slå 2 gange med terning, fordi vi fik en sejr, plus vi selvfølgelig skal ind til en ny kamp. Så vi får altså 2 slag at gå godt med. Det første slag, det bliver altså en 5'er. Åben 5 pakker, det tager vi gerne til den her episode. Det kunne være super, super lækkert, selvom vi allerede har åbnet utrolig mange pakker. Nummer 2 ting, lad os se, hvad det bliver. Det bliver simpelthen... Okay. Åben 10 pakker, det tager vi gerne, det tager vi selvfølgelig gerne. Nå, let's go. Jeg har lidt en fornemmelse for den her episode, der bliver lidt længere, fordi jeg føler, at vi åbner mange pakker. Vi brugte, i starten brugte vi på SBC'er og sådan noget lignende. Okay, der er faktisk nogle spændende pakker, sådan virkelig, virkelig spændende. Men jeg tænker, vi opdeler det en smule, eller gør vi det? Jeg tænker, vi tager 45k pakker og 25k pakker, og så har vi fået lidt af en god blanding af det hele. Som sagt, vi har også nogle points, og jeg kunne godt blive ved med at på points ind, men så bruger vi også bare utrolig mange penge, og jeg vil gerne lige have det spredt lidt mere ud, men jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Vi får i hvert fald Portugal målmand Rui Patricio. Det er en upgrade ned på målet i stedet for Pickford i hvert fald, så det er en god start. Kort sagt, så kan jeg lige forklare det med i videoen. Der sker nogle ting pt. På YouTube, som gør, at jeg faktisk ikke tjener de penge, jeg burde, hvis man kan sige det sådan, og det er virkelig ikke fordi, at jeg vil komme ind på penge og så videre angående YouTube, fordi det er ikke noget, jeg har brug for at nævne for jer, fordi det er jo ikke jeres skyld overhovedet. I giver en sindssygt god support på mine videoer, og det går bedre end i rigtig, rigtig lang tid faktisk for mig på YouTube. Men jeg ved, hvis I har set med Jan Hos Bækkelund, også på hans stream, så har han også nævnt lidt om det. Der sker bare nogle ting lige pt. På YouTube, som bugger for Bækkelund og jeg, og måske også nogle andre. Og så er der sådan nogle, som JK og Kraus og så videre, der fungerer det helt fint. Så det er netop det er lidt mærkeligt, men forestil jer, at I laver noget arbejde, og
Ja, altså, I får en tiende del af, hvad I egentlig burde. Lige pludselig, out of nowhere, så kommer der den bug. Og det er det, der sker lige pt. For sådan som Bigger og jeg. Og vi ved ikke hvorfor, og det er utroligt frustrerende, og det er derfor, jeg ikke bare kan få et point ind frem og tilbage. Fordi jeg bruger en masse penge, og jeg tjener overhovedet intet på det lige pt. Og det er ikke, fordi jeg vil komme ind på penge igen, og 100% snakke om penge, og det er kun penge, men jeg vil bare fortælle det til jer, så I ikke misforstår det med, at jeg bare ikke gider overføre points ind, som det passer mig, fordi det vil ikke give nogen mening i længden for mig på den lange bane lige nu. Vi får Don Martinez her. Det bliver en spændende supersop at kunne bruge. Men ja, altså jeg håber jo selvfølgelig i fremtiden, det bliver fikset med YouTube. Der er bare nogle perioder på YouTube, hvor tingene ikke fungerer. Og det er jo det risky job, man har med YouTube, når det endelig er. Og jeg tager det heller ikke som et job overhovedet. Men det er selvfølgelig der, jeg tjener mine penge. Og jeg kan ikke gøre så meget ved det lige nu, end andet at vente og håbe, at det fikser sig. Men nu ved I det. Så det tænkte jeg, I havde fortjent at vide, hvorfor, hvis det endelig var. Ja, det var måske meget unødvendigt eller meget ligegyldigt for mange af jer, men nu ved I det. Får altså en Zuma her, og vi får en Ramos Rodriguez. Spændende. Ikke lige for ham, fordi at Ramos Rodriguez er det bedste kort i spillet. Har vi ikke åbnet 3 nu? Jeg tror, vi har åbnet 3. Jeg håber, vi har åbnet 3. Fordi hvis vi ikke har, så kunne jeg godt stå en lidt fuck situation. Men vi har åbnet. Var det den fjerde der? Det er den fjerde, så tror jeg. Nej, hvis jeg ikke holder styr på det. Ellers så vil jeg lige sige, hvis jeg ikke holder styr på det ordentligt, så får vi rettet op på det i næste episode, så vi åbner pakkerne for ligesom at give igen, hvis man siger så. Men det her, det var pakke nummer 4. For okay, Nathan Ake. Det tager vi gerne, Nathan Ake, eller hvad fanden han hedder. Ake eller Ake, altså det er en upgrade ned i forsvaret, i hvert fald. Det kan der ikke være så meget tvivl om. Ja, super, super fed spiller at få. Det kan vi ikke klage over. Nu er det nummer 5, som så er den sidste 45k pakke, vil jeg jo tro. Nej, jeg bliver faktisk utrolig i tvivl nu. Men jeg tror, det er pakke nummer 5. Og det er en board, og det er Spanien. Det er en venstre bak, og det er for et Bilbao. Jeg ved ikke, hvem som sådan det er. Okay, decent venstre bak kort. Og vi har faktisk en liga venstre bak i forvejen. Så det kunne godt være endnu en upgrade på holdet, det her. Samtidig med Ruben Neves, det tager vi også gerne. Nå, vi går videre til 25k pakkerne. Og lad os se, hvad vi kan få her. Vi har som sagt 5 pakker mere at gøre op med. Og igen, hvis jeg har for at gøre op, så kommer vi til at rette op på det i næste episode. Bare roligt. Så I skal ikke tænke over det som sådan. Lad os se, vi får en board her i første. Det er Dubravka umiddelbart. Jamen, vi har en del keeper muligheder efterhånden. Vi får Mariano, og ellers så får vi ikke rigtig noget som sådan. Nummer 2. Lad os se. Det kunne være fedt med en walkout. Altså få en walkout, det kunne være vanvittigt. Især når vi åbner 10 pakker. Det er noget Champions League, kan jeg umiddelbart sige her. Frankrig angriber, og det er fra Mönchengladbach, noget Champions League kort her, ja, fint. Og vi får ellers ikke rigtig noget super spændende pakke, men ja, walkout, altså især når vi får lov at åbne 10 special packs, så er sådan lidt, altså så skal man da også ramme et eller andet på et eller andet tidspunkt, det må vi da skulle, i min mening. Men igen, ikke nogen walkout, pakke nummer 3 i 25k packs, og det bliver heller ikke engang en board, det bliver dog mullet, ja. Og pakke nummer 4, som vi ikke åbner med coins, nej tak, pakke nummer 4, lad os se, kan vi få en walkout, det er faktisk mit eneste mål lige nu, tror jeg det er. Vi får en walkout, vi får simpelthen en walkout, come on, lad os se hvad vi får, får vi noget godt faktisk, Brasilien, CDM, ja, okay, får Casemiro. Spændende nok, vi tager det. Prøv at vi fik en walkout. Vi fik en walkout. Jeg tager gerne en walkout. Det tager vi da til vandtid. Overvej. Sådan en overvej, hvis vi har fået det i marts i den her serie. Det havde været det vildeste. Men Casemiro, det tager vi da gerne. Og hvad får vi ellers? Vi får ikke rigtig noget andet i pakken. Men Casemiro, han rører selvfølgelig ind på holdet. Det bliver en god CDM at få derinde. Pakke nummer 5 må det her jo så være. Som bliver den sidste pakke, inden vi springer ind til den sidste kamp i den her episode. Lad os se, hvad vi kan få her, om det lige kunne blive en back-to-back. Det kunne det ikke, desværre. Det havde været spændende, men hey, vi fik en walkout, og det er den første walkout i serien, så det er jo lækkert nok. Endnu en keeper, ja, dem har vi nok af efterhånden. Bailey, okay, det er spændende. Det er super, super spændende med Bailey. Det er nok også en spiller, vi kan høste ind et eller andet sted på en eller anden måde. Okay, så update på holdet. Vi har fået Arkeen, vi har fået Rui Patricio ind, og vi har fået Casemiro ind, og så har vi fået en ny venstreback ind her også. Så har vi lige fået nogle nye supersubs i noget. Martinez, Asensio, Bailey kunne nok også være en idé. Jeg vil bare ikke sådan, der er nogle legender hernede i forhold til serien, som en Mitrovic. Ham skal vi aldrig fjerne dernede fra. Selvfølgelig skal vi ikke det. En Bailey kunne egentlig også være meget spændende lige at få med på bænken. Han var der, og ja, så er der ikke så meget at sige. Lad os bare springe ind til den sidste kamp i den her episode. Og sidste kamp i den her episode. Jeg føler, det var en lang episode der. Så husk at smide like, hvis I har kunne lide lange episoder. Vi møder et rigtig, rigtig tryhard hold. Holy moly. Det er nok det bedste hold, vi har mødt indtil videre. Så der står tryhard over det hele på det her hold. Den vinder Tello simpelthen. Lad os se her, Ani. Kan vi gøre det?
Kan vi gøre det? Og vi gør det. 1-0 simpelthen efter 10 minutter. Ragequitter han. Med det hold, der ragequitter du så, det gør du forhåbentlig ikke. Ellers så går han ind og laver ændringer i hvert fald. Men 1-0, hey, vi får på det der tryhard, det tager jeg gerne. Og Antonio stjæler den. Antonio. Lad os se, hvad vi kan gøre. Kan vi gøre noget? Kan vi gøre noget? Er ni? Oh, nej, stolpen. Lægger den til en Lo Celso. Lo Celso lægger den ind til en Antonio. Lægger den af til en Ani. Og så står der 2-0 efter 18 minutter. Det er fuldstændig vanvittigt det her. Især når det er det hold, vi møder. Godt mål. Der er ni. Afsted. En vej. Og vi prøver at chippe den helt over til en Antonio. Og så står der 3-0 efter 23 minutter. Prøv at høre. Hvis det bliver et rage quit, så siger jeg, at det bliver nok for i dag. Jeg ved godt, det ikke blev to hele kampe. Men vi har åbnet så mange pakker. Vi har lavet SPC. Og jeg tror heller ikke, jeg vil have videoen til at blive en halv time. Så jeg ved ikke engang, om det er blevet en halv time. Men prøv at høre. Vi slutter af på toppen for os i livet. Det hold, vi mødte, var fuldstændig vanvittigt. Så vi vinder 3-0 her efter 20 minutter. Vi ødelager faktisk også sådan vildt. Så vi tager det gerne. Og med det sagt, så havde han altså 1832. Og vi havde faktisk mere, men vi får stadig plus 24, og vi er faktisk tæt på en division 1 med det hold, vi har. Så bliver det nok lidt skræmmende, men vi skal nok se på det til den tid, tænker jeg. Vi rører lidt mere op i det der rang der. Det er også godt til fremtiden, til Rivals Rewards i næste uge. Jeg vil sige kæmpe tak, fordi I gad så med. Det var en rigtig, rigtig fed episode, som altid. Jeg nyder virkelig at lave den her serie. Jeg håber også, I kan se det på mig. Jeg nyder at se alle jeres kommentarer og jeres likes og alt det der, så fortsæt nu gerne. Jeg vil se kæmpe pris på det. Tak, fordi I gad så med. Husk at smide kæmpe like, hvis I kunne lide den her video. Subscribe selvfølgelig, hvis I er nye, og ellers så ikke så meget end sige. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej hej.